Kan du se nogen pikker? Nu er fisk, der hopper op ad den. Hvor? Kan du ikke se nu? Nej, det skal godt løbe. Skal du løbe? De er også seje, skøjløber. Men nu har vi jo set fiskerne. Men jeg kan fange dem. Jeg kan fange dem. Ja. Jeg så prøver at se, om du kan fange nogle biler og noget whack nede i kanten. Eller der er noget, tror jeg. Kan du prøve det? Jeg vil prøve at brænde noget. Hvis bare du går ned der i kanten. Hvor? Der? Ja. Sådan der hen ved, hvad man siger, hen ved kanten, hvor der var der planter og sådan der altid sådan der. Nu krybe kravle. Krybe kravle. Okay. Gør en hund. Så gør det her. Mange skøjler. Det er dejligt en ski. Det er flere hundestøjler, tror vi. Wow, og den er sådan flot striber. Se. Mm. Jeg tænker, det er hundestøjler. Det er dem, at der er bittesmå nogen og mellemstore, og så er der også nogle helt store nede i vandet herude. Og så fanger vi skøjteløber. Og vandnymfelarven. Vandnymfelarven, ja. Super cool. Og snegl. Og snegl. Det er ikke fordi, altså man kan ikke bare sådan grave ude i åen og finde ting. Det skal sådan være i kanten her. Så er det nemmere at finde. Findes noget, så er der også en ærkop hævested. Ja. Den sidder herovre på græsset. Så er der ved at spise vandnymfen for. Jeg går bare ind, okay.
muligt. Det ser godt smager. Det er jo fint. Jeg sad derovre på græstronen. Hvor er det? Hvor er det? Jeg sidder her lige foran dig et andet sted. Foran hvem? Her. Græstronen foran dig. Der er hun. Hvor pej. Jeg kan se den her. Hvor er den derovre? Hvor er den derovre? Nå, der! Jeg tror, du mente der. Så kig. Korset og kop. Ja, det er ikke det. Jo, der er kors. Korser. Kors. Bam gas. Vi lukker lige dem her ud igen. Vi gør, hvad vi vil. Will. Det var meget skægt. Vi fanger det. Du sikker det? Hoho. Vi venter, jeg finder, hvad vi gør. Tak for det. Heller. Tak. Kom, vi venter. Så vi lidt søde dyr i år og over og gud nu. Kom der over, folk og fisker og sådan noget. Ja, for hvem?